se dem. Den ro der. Det lyder meget de der døre der. Men jeg tror, ja, den skal jeg også smøre. Er det frisk? Yes. Overhovedet ikke frisk. Overhovedet ikke frisk. Du har ferie. Jeg håber godt. Ja. Hvad fanden er det, vi har derude? Og kamera kører. Værsgo. Prøv igen til. Der kommer ud fra trappen. Okay. Værsgo. Kom til mit cribs. Det her det er mit badeværelse. Ligesom her er filer mine negle og vasker mine fingre og tager et bad. Meget svedigt. Det vil være så fedt, hvis man kan få gaffatapet til at sidde her. Jeg tror, det er detaljer, der vil gøre noget i musikvideoen fremover, at man kan få gaffatapet til at sidde her. Yes. Men det kunne man ikke. Jo. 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 Jo, det kan jeg bære. Jo, altså. Så, jeg vil gerne have noget lys op. Jo, det vil jeg gerne. Jo. Hvor er Thijs og... Hvad er det, damer? Chelsea. Jeg skulle da gå. Jeg er med at løbe tilbage og så. Det er til dig.